Der er i hvert fald noget, der tyder på, at strategien den virker. Ja, det lyder. Det er med godt. Ja, det er. Altså, det er så vildt. Ja, det er voldsomt, i forhold til hvad vi har øvet, er det et voldsomt temposkift. Det er bare katten, der lige bliver smidt op i luften, og lige lander på benene. Han skal da op, så Bjørn, for at fortrænge de her instrumentale tracks fra det. Ja, ja. Den vigtigste årsag til, at vi faciliterer de her albums, det er, at vi gerne vil sikre, at der i fremtiden også produceres album, som er indspillet efter den sådan mere old school metode. Jeg tror på, at lytteren vil kunne høre, det er lavet med kærlighed og omsorg og med en entusiasme og et ønske om, at lyden skal stå i centrum. Der er aldrig blevet lyttet til så meget musik, som der gør nu. Og det er takket være streamingtjenesterne. Det betyder bare, at den måde, det meste musik bliver lavet på, det bliver lavet til radio, til streaming. Der sker noget med musik, når det bliver indspillet ordentligt. Så derfor så har vi igennem en årrække nu faciliteret og indspillet det, vi kalder old school recordings. Hvor der er nogle dogmer, der er nogle filosofier, som blandt andet går ud på, at der skal være høj dynamik, det skal være luftigt, så man kan høre, hvad det er. Og i Lønngårdsstudien, som vi er i, der har vi alle muligheder for at gøre det helt optimalt. Det er et stort studie. Det er et analogt studie. Vi kan bo her. Det vil sige, at vi har nu i 5 dage levet i en Lønngård-indspilningsboble. Og det er noget helt nyt for os. Og det giver sådan en anden dynamik. Vi skal helst i gang med noget musik. Det giver tid og ro til at forholde sig til, hvad er det, vi vil med det her album. Og det her album, vi er i gang med Vestbo Trio, det skal faktisk primært laves til CD og vinyl. Og det betyder, at vi faktisk har kunnet efterleve alle de her gamle indspillingsdyder. Det var fedt, synes jeg. Vi er jo Vestbo Trio, og det er mig, Michael Vestbo. På guitar så er det Eddie Jarl på trommer og Jesper Smalbro på bas. Og vi udgav vores første plade i 2012, og vi har senest lavet en plade i Mark Knopfler studie, og vi har lavet en plade sammen med Uffe Sten Trio med sådan en unikt dobbelt trio setup. Vi er jo en instrumental trio med 3 instrumenter, og det er selvfølgelig en slags begrænsning, at man kun er 3 mand. Vi har altid oplevet det som en frihed. Vi synes, at man kan gøre så mange forskellige ting med guitar, bas og trommer. Man kan tage det i alle mulige retninger. Og når man så spiller instrumental musik, så er det jo også åben for, at man kan, som lytter, så kan man lægge det i det, som man har lyst til. Dybest set elsker vi bare musik, og det vil vi gerne dele med folk. Så derfor laver vi vores plader så fedt, som vi overhovedet kan. Vi har snart spillet sammen i 10 år, så vi er gode venner, Eddie og Jesper og mig, og der er der ikke noget bedre, end at kunne spille musik og udvikle sig sammen med sine gode venner. Ja, jeg kan også lave gitaren først, hvis du lige skal have en halv kaffe. Nej, jeg vil gerne lave det, så gør du det. Ja, det vil jeg gerne lige, ja. Så kan jeg lave gitaren. Så bare kun på mic'en her. Jeg kan godt lide, at det næsten stemmer. I er vildt gode til at give hinanden plads derinde. Er det ikke også det, et udtryk for, at I godt selv ved, hvad I kan? Og at I har spillet sammen rigtig meget. Og vi har spillet sammen længe. Så der er også en selvtillid, der gør, at man er ikke bange for at vige pladsen. Det tror jeg virkelig var ret i. Ja. For det har vi da snakket meget om. Det hele er valg, der bliver truffet hele tiden. Og så selvom man lige har en anden indskydelse, så lader man lige den ligge. Altså. Og det er sjovt, du siger det der med, at vi virker som om, at vi er meget trygge, eller sådan
Og det synes jeg faktisk i virkeligheden også er meget Lars' fortjeneste. Den her gang har vi gerne ville prøve, om vi kunne være med til at styre processen lidt, ved at tage en super professionel producer, som Lars Skærbæk jo er. Samtidig har vi faktisk også hyret en ekstern engineer og mixer ind, Thomas Alstrup. Så de to sidder som det her organiske team. Det vi snakker meget om, at mens man spiller noget, så har man egentlig ikke indtryk af, hvordan det egentlig lyder. Altså man har en idé om, hvordan det lyder, og hvordan man bidrager med. Så det er der, det simpelthen er så gyldent at have Lars med, som siger, at det der, det fungerer ikke. Der er meget af det her, vi laver hernede, som, jo vi, altså, som vi faktisk aldrig har spillet. Vi har med vilje lidt prøvet at komponere noget. Noget, vi ikke har spillet før, ikke? Ja, ja. Men vi er super trygge ved at tage herned og prøve at kaste os ud i noget, der er lidt mere avanceret til den ene eller den anden side, ikke? Jeg har hørt jer sige, at det er et nyt nummer, og her har vi ikke været før, men, ja. men det er sådan en bevidst... Det er jo også, fordi vi synes også, det er mega spændende at have noget med, som ikke er sådan helt... Altså, fordi hvis vi vidste præcis, hvordan det skulle være, så var det jo også lidt kedeligt. Ja. Så det er spændende, at det er åben for fortolkninger. Sådan ser det altså ikke ud, sådan lyder det heller ikke. Det harmonerer også med det, du siger med, at det er jo meget... Jeg er vildt spændt på det, der skal ske de næste to dage her, ikke? For det er jo faktisk, det er faktisk for os en helt ny situation. Altså, vi har bagget med nogle folk før. Ikke? Vi er ikke forberedte, vi er ikke øvede med ham. Det nye her er, at vi har koblet dem sammen med en super, super kompetent sanger, Bjørn Fjæstads. Udfordringen var lidt, kan man stadigvæk høre på de fire tracks, at det er Vestbo Trio, der spiller? Og det var lidt sat, da han kom i går og gik ind i studiet. Jeg forbereder mig ved at gå teksten igennem igen og igen. For at få sådan en følelsesmæssig connection til den og forstå den. Og så melodien kommer senere, sådan, hvor jeg sådan hæfter mig ved, hvor jeg kan lave nogle variationer og sådan noget. Og gøre den til min egen på en eller anden måde. Jeg har behov for, at vi lige laver noget lyd sammen som nogle andre akkorder. Nu. Ja. Er det endnu? Nej, det er lige nu. Den. Det er så dejligt. Kedsomhed. Akustisk guitar, det er ikke sådan, så spændende er det heller ikke, vel? Nej, ikke sådan. Altså, jeg kunne godt tage det mere hurtigt. Ja. Altså, det lavede du. Lyder også godt. Det er ikke sådan, fordi det... Prøv en version, hvor man var lidt ligeglad. Ja, det er nemlig det. Det tænker jeg nemlig også. Selv i den her opstilling. Ja. Altså, prøv at... Yes. Altså, ikke spille særlig meget kraftigt, men bare spille lidt mere. Ja. Problemet er jo lidt nu, at det er sådan... At det faktisk låser rigtig meget. Ja. Fordi det mindste lille ting kan ødelægge, ikke? Ja, ja. Og så gør det jo faktisk, det bliver en lille smule soft i det, altså. Skal vi sige, vi hører den, og så kan vi prøve så lidt ramachan-version, eller så kan vi prøve sådan at gå lidt tilbage. Yeah, we'll find a way on the healing day. Dejligt og men harmløst, tror jeg. Måske på Rio, harmløst. Ja, og det kan I jo gøre så meget anderledes. Ja, det må være det. Den er så meget levende.
Man skulle tro, de havde spillet sammen. Altid. Og jeg tror på, at noget af det er, at vi i arrangementerne, i indspilningsprocessen, den måde, vi har valgt at gøre det på, der er der plads. Der er plads til vokalen. Der er plads til kontrabassen. Der er plads til guitaren. Og der er masser af plads til at folde sig ud på trommerne. Det var virkelig fedt til. Sindssygt. Ja. Fedt med, at jeg skal blive bedst det her. Ja. Det lyder bare godt. Magisk at møde nogle mennesker, så går man ind, så står man i bur. Ja. Og så går I andre i gang, og så kan man bare mærke, der er sådan en instant connection. Ja. En trio, der har inviteret et andet instrument ind. Der sker noget med musik, når det bliver indspillet ordentligt. Det bliver mere autentisk. Du kan høre, at det er faktisk et menneske, der står og synger. Du kan høre, at de trækker vejret. Du kan fornemme deres lyde. Du kan næsten høre deres kropssprog. Og vi tror på, eller vi ved, at folk, som rent faktisk sætter sig ned og lytter, ikke bare hører musik som sådan noget baggrunds, men sætter sig ned og lytter til et album, de vil gerne have en oplevelse af at være der. We will find our way on the healing day. Vi har givet det her album de aller bedste betingelser. Og fra det, vi kan høre nu, allerede nu på de her rå mix, så bliver det skide godt.